Velkommen til Blog om Biler. Da Porsche første gang begyndte at lave biler som den her Panamera og Cayenne, der var vi skeptiske. Hvorfor skulle Porsche nu til at lave andet end sportsvogne? Og i dag ved vi, at det var en nødvendighed. Porsche klarer sig i dag rigtig godt, blandt andet på grund af de her biler. Og nu skal vi ud og prøve den nye. Og det, jeg synes, der er rigtig fedt ved den her, det er, at den endelig ser godt ud. Den gamle Panamera, den kørte super godt, men den lignede bare ikke noget, der var rigtig heldigt. Det er ikke for ingenting, at Panamera er blevet en stor succes for Porsche. Den kombinerer nogle helt andre dyder, end dem man for eksempel får i en S-klasse. Den har alt det sportslige, og så har den alligevel det luksuriøse og det komfortable. Og så er det lidt med den nye her. Første gang jeg satte mig ind i den her bil, så kiggede jeg ud i kabinen og tænkte, den her, den slår bare alt. Den er ikke på nogen måde så kompliceret som 7-serie-kabinen, men alligevel så har den alt, hvad den skal have, og det ser sindssygt lækkert ud. Den her store skærm, de her elektroniske instrumenter herop og alt den luksus, der er pakket ind i det her. Som det hører sig til i en stor luksusbil, så er den nye Panamera fyldt med elektronik, med assistentsystemer, med alt muligt. Og det er alligevel ikke til at se her på kabinen. Det ser jo simpelt ud, og det ser utrolig nemt ud at gå til. Og al den elektronik og så videre kunne man jo også forestille sig at kigge ud over køreegenskaberne, som jeg i nogen grad synes, det gør i en BMW 7-serie. Det er ikke tilfældet i den nye Panamera. Der er ikke noget elektronisk følelse over det her. Det er ikke ligesom at lege PlayStation. Det føles super naturligt, super adræt og super, super lækkert at køre. Porsche har ikke bare givet Panamera et nyt design, udvendigt og indvendigt. De har også givet den en helt ny platform og en hel masse nye motorer. Og den vi er ude i nu, det er dieseltopmodellen. En stor V8 diesel med 422 heste. Og hvis man ikke så rigtig kan høre det, for det lyder måske ikke specielt godt, jamen så kan man i hvert fald se det på speedometeret, at det går rigtig, rigtig hurtigt fremad. Den her dieselmotor har moment, som man så ikke kan forestille sig, og det er også en af verdens stærkeste dieselmotorer. Jeg synes, Porsche har løst opgaven med at lave en ny Panamera på absolut fornemmeste vis. I forhold til før, så er jeg helt vild med designet, og køreegenskaberne synes jeg stadig er helt fantastiske. De er ikke blevet dårligere. Motorerne, luksusudstyret, kabinen, alt er bare blevet endnu bedre. Prisen fra 1,7 millioner og i det her tilfælde 3 millioner. Det er en høj pris, men man får, hvad man betaler for.